Wow. Hej alle sammen, og velkommen til Valle Mantas Talkshow. I dag har vi en ny gæst med i studiet. Hvad hedder du? Nana Manu. Hej Nana Manu. Hej. I dag vil jeg spørge dig nogle spørgsmål om dine meninger. Er du klar? Ja. Første spørgsmål. Hvis du skulle være præsident for en dag, hvad vil så være det første ting, du vil på? Det vil være hungersnød. Hvad er hungersnød helt præcis? Det er sådan noget, Afrika har meget af. Det er sådan noget, hvor man ikke har penge, og man sulter og... Okay. Hvad er din mening så til Ebola? Ebola, det er en meget dårlig sygdom at have, og man dør faktisk af noget smitter og sådan noget. Jeg synes bare, der skal komme en sådan kur mod Ebola. Så skal den bare væk. Rigtig fint. Det sidste spørgsmål inden chancen. Er du klar med det? Ja. Hvad synes du om hjemløse, og hvad vil du gøre for at hjælpe dem, hvis du kunne? Altså hvis jeg kunne, så ville jeg give dem nogle penge. Men jeg ved dog ikke, hvor de der penge skulle komme fra. Men hvis jeg kunne, så ville jeg bare trylle nogle penge frem, give dem til dem og finde et eller andet sted, hvor de kunne bo. Måske et hjemløse. Så kunne der være allerede lavet. Men så kunne der være flere. Okay, så du vil lave flere hjemløse hus? Ja. Okay. Er så, vi ser, hvem der kan spise en hurtig mini-pandekage. På bålet. Og ja, er der nogen, der tæller ned? Ja, jeg tæller. 2, 1. Og munden tom. Så det gælder bare om at skynde sig at æde. Smukt. Og så skal Julie lige afgøre. Og vi vil helst ikke kunne se, hvad der er, om der er noget. Og vinderen er Nana! Godt kæmpet, Melle. Og Amalie siger man så farvel. Ja, farvel, og se på næste mandag i Malles Talkshow.